God aften og velkommen til Ore News. Ja, her i dag til formiddag er blevet observeret den meget sjældne fisk, angelfisk, på Ore Mark. Vi stiller nu om til vores reporter, Ulla Terkelsen, som er ude i felten. Ja, jeg står så her ved Ore Å og har fået besøg af en fisker, som siger, at der er en meget sjælden fisk i denne å. Hvad er det for en fisk? Ja, men det er jo en angelfisk, som vi har fået besøg af her i de danske floder. Som altså, det her det er en af de bredere floder, som vi har i Danmark. Og angelfisk, den lever normalt på meget dybe dybder i havet. Det mørke hav. Men den har så valgt at følge det danske åsystem hele vejen ind i landet. Så vi nu befinder os ved Ore Å, hvor der er den største bestanddel af angelfisk i Danmark. Så det er simpelthen en angelfisk, der har bevæget sig op fra de mørke dybder i havet til Ore Å. David! Den hårløse epidemi har nu også ramt Ore Mark, og samtlige af drengene er smittet. Vi er så her på Ore Mark for at fortælle den kedelige nyhed, at der er blevet fundet østrogenkilder i Ores mad inden for den sidste uge, hvilket har resulteret i, at samtlige drenge på Ore Mark har tabt deres kropsbehåring. Især benene har været udsatte, og som I kan se på dette uheldige offer, er at hårde østrogen har gjort, at selve hårrødderne fra kroppen har løsnet sig fra huden, og derfor gjort, at drengene har tabt samtlige hår på hele kroppen. Og nu videre til sporten. For Lange Niklas, tidligere købt af Ore for 8 milliarder, er blevet solgt til Superliga-klubben Esbjerg. Og vi stiller nu om til vores småliderlige reporter, Ulla Terkelsen. Jeg står her i Esbjerg med Lange Niklas, som er blevet solgt fra Ore til en sum af 2 milliarder kroner. Det er godt nok mange penge. Undskyld. Hvad er det, gang i her? Jo, det er jeg kommer fra fjernsynet. Du er direkte på i fjernsynet lige nu. Okay. Ja, jeg vil bare lige høre, hvad var det, du var blevet solgt for? 2 milliarder kroner. Jamen, blev du ikke købt af Ore for et langt større beløb? Jo. Men når jeg vælter, så bliver det svært at score på banen. Når det bliver svært at score, også ude på banen. Nå, ja. Det er pudsigt. Jeg ville da ikke tro, du havde svært ved at score ude på banen. Ja, her på redaktionen vil vi gerne lige undskylde over vores reporter Ulla Terkelsen og dårlig opførsel over for sarte og barnlige sjæle. Men jeg kan også oplyse, at boldklubben Ore her til formiddag er gået bankerot på grund af det store tab på 6 milliarder på Lange Niklas. Og nu til vejret med Emil Baumgaard. Ja, velkommen til vejret. Jeg hedder Emil Baumgaard, og jeg skal så præsentere vejret her i Ore i dag. Ja, som I kan se, det er en dejlig tonvejr her i dag hernede på Ore, og det starter med, at der er lidt blæst henne hos Aarhus Højhusene, og nede hos Spisehuset er der skyfrit, og der er sol. Så hvis man skal ud og tale, så er det altså nede hos Spisehuset, det foregår. Og det blæser altså ikke ret meget i dag. Det er rigtig dejligt, og det er kun 2 meter i sekundet omkring sydvest, så det er ikke helt galt. Og nede hos fodboldbanen i Storkunst, der som man kan se i baggrunden, der spiller de fodbold, og ja, det er ganske hyggeligt. Der er solskin, og det hele er bare dejligt. Der er et par 20 grader, og vi sidder og nyder sol herude på